Hej, så er vi i Svendborg og klar til sejlads. Og alle de andre både, de ligger her. Det virker ret godt, og solen er rigtig god. Men lad os lige kigge ud og se på, hvordan det ser ud derude. Går lige op, og så ser vi lige, hvordan det ser ud. Ja, så ser vi lige rundt. Masser af både over det hele. Så har I set det, så er vi klar her til næste gang vi går i gang, så er det nok ude på startlinjen eller på vej derud. Så er jeg på vej ud i havnen. Mega fedt. Endelig at være afsted. Klokken er 7:05. Og de fleste er ved at gøre klar og er klar. Og autopiloten, den kører bare. Så skal jeg nok lige til at tage roret igen. Men ja, så kører vi ud af havnen lige så stille. Ud af Svendborg Havn. Ud til Sølvroret. Mega spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Og det med, så går starten, og så, ja, så må vi se, hvad der sker fremad. Så skal jeg lige være lidt opmærksom fremad, men jeg kan lige tage lidt billeder af, hvor vi sejler ud af havnen, så I lige kan se, hvordan det ser ud. Hej. Og igen, så er vi på vej hen mod, eller jeg er på vej hen mod starten. Det ser ud som om dem fra første start, de ikke rigtig er kommet ud af start, under broen. Man kan se ligesom, at de klumper rigtig meget derhenne. Nu viser det. Man kan se derhenne, de klumper rigtig meget, og nu skal jeg lige være sikker på at holde de her bøjer, så jeg ikke går på grund. Men jeg sejler 3 knop hen, og jeg skal starte med kvarter, så jeg kan godt lige slukke for motoren, så jeg ikke. Men 5 minutter før skal jeg slukke motoren, men I kan se, de ligger hen på startlinjen og fjorter lidt frem og tilbage, men jeg prøver at holde mig lidt tilbage.
at time det, sådan at jeg kommer derhen lige med det samme. Men I kan også lige få lidt billeder fra cockpittet, hvor jeg lige sidder her og stener lidt. Rimelig spændende start. Nu har jeg kommet godt ud af Svendborg, og nu er jeg ved at sejle med en masse andre. Jeg har fået speederen godt op, og det ser sgu rigtig godt ud. Skyder næsten 7 knob. Så der er god fart på, men I får lige en tur rundt. Jeg er faktisk foran nogen. Rimelig godt, synes jeg selv. Og på vej ud af Svendborg. Alle dem jeg skal overhale på et tidspunkt. Og speederen den står fint. Sådan. Så brager vi derud af, for ja, I kan se. Knap. Nogle gange op på 7, ellers holder den god marchhastighed over 6. Kan vi lide. Og så en fin folkebåd derude. Men Morten Poulsen, nu har jeg brugt et minut i den her time, så nu vil jeg holde op. Hej. Så er der lige gået en lille time fra vi startede. Jeg synes faktisk selv, at det er gået rigtig godt. Speederen kom op uden de store problemer. Ikke nogen ned i vandet i hvert fald den her gang. Det var jo en kæmpe succes. Og nu er vi på vej op mod Livø, som ligger derude i horisonten. Skal vi op og vende omkring. Og som I kan se, så er der jo virkelig mange sejlere ude med alle deres flyvesejler op. Og det ser vildt godt ud. Og der kommer færgen. Støt heldigvis kun på én færge, Maja. Og så bagud er det jo også vildt smukt her. Og se, alle dem har jeg sejlet foran. Woo! Hej, en time efter start. Der er lige vildt billede hernede bagfra, hvor man kan se alle dem i bådklassen større end os, der ligesom kommer op. Masser af speedere. Så lige se her i cockpittet. Stadigvæk mange foran os. Får stadigvæk fra op til Livø. Og der bliver spist lidt Twix her. Mega godt. Gapuden. Super. Nye kopholder, mega. Og jeg skal lige stoppe nu. Wow. Hvad satan sker der nu? Og vinden lige fuldstændig absurd meget der, eller hvad?
Mega crazy. Speederen lavede totalt unoder. Rigtig i cirklen. Heldigvis kom den op igen, men der var helt over i den her side at ligge. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men hurtig reaktion fra kaptajnen. Lidt Twix. Går det meget bedre. Hej, så er der gået små 2 timer. Og det går egentlig okay. Der er 4 sekundmeter vind og sejler 4,7, som I kan se på sejlene. Og så over på min ene GPS, så er der lige lidt der. Og så nede på instrumenterne der er så 4,1 sekundmeter vind og 13 dybde, og jeg sejler cirka 5 nu, og vandet er alligevel 20 grader varmt. Det er jo lækkert. Så fryser ikke herude rigtigt, så nu er det bare virkelig lækkert, og nu er solen jo også rigtig kommet frem, som man kan se. Og så en masse af de andre sejlbåde er på vej ind efter os, og de andre her, jeg har sejlet med, der kommer en X79 derovre, der lige, den har en G-nakker, men nu, dem der har lidt sidevindssejl, de har lidt en fordel nu, og vinden, den, og vi har drejet sådan lidt, så vi får vinden lidt mere ind fra siden af. Så, men det går godt. Og til Tine og Maja, der er kommet en kopholder ombord. Hej, vi ses om en times tid. Hej igen. Så er der gået en time igen, og vi er lige ved at være oppe ved Livø. Livø, det er den, eller det er ved den, men det er den, der er herinde. Og solen skinner jo bare perfekt. Og jeg skal op og runde den grøn markering heroppe, og så skal jeg ud i feltet derude. Det er nogen helt derude i horisonten, der er kommet så langt. Derinde bagved ligger Fåborg. Og det store felt hernede bagved er sådan alle de store, kæmpe skuderne. Rigtig godt. Så skal jeg snart have frokost. I klædt t-shirt og bukser og livlig. Så næste video tror jeg bliver om, hvordan at frokosten bliver lavet sådan her. Ude til sidst, det er noget håndmad og noget leverpostej, noget råløg eller en eller anden stil, tror jeg. Men ja, der er stadig sådan en lille trappe ude foran, som ligesom følger mig. Ja, har man ikke lige stået for endnu, men næste gang frokost. Hej, så er der madpakkesmør her. Det er ikke madpakke, og det er noget. Resterne af musvænds gode rugbrød, noget agurk. Jeg tror også, vi har en gammel løg hernede. Et løg. Hej igen. Virkelig varmt. Shortsen er monteret. Der er ikke særlig meget vind, som man kan se. Så jeg har vundet over en hernede. Ham den træbåden, han ligger der bagved. Mega fedt. De flere begynder at komme ud heroppe fra bøjden. Og så ligger vi her og prøver at få lidt fart i skuden. I kan se på vandet, der er sgu ikke, fordi der er meget vand eller luft at sejle på. Men der er lidt krab på, og hvad siger den? 3,4 vind, og jeg sejler 3,8. Det er meget godt. Jeg håber virkelig meget, jeg kommer op til Lillebæltsbroen og væk fra den, inden det bliver mørkt, fordi det bliver sgu noget lort. Men der skulle nok komme meget vind derop, men ja, så går det faktisk rigtig godt. Vi ses igen om en tid. Hej hej.
her igen. Der slutter så ingen vind. 0,2 vind. Der sejler 1,2 knop. Og sejlen de står sådan her. Det er bare ikke særlig fedt. Og men det er så til gengæld hav af vandmænd. Det er rimelig vildt. Nasty vandmænd. Men jeg ved ikke, hvad de andre laver. Deres biler, de kollapser og også lige så stille. Jeg føler hele mit vand i morges, det er bare gået fuldstændig træls. Nå, nu vil vi håbe på det bedste. Men der sker sgu ikke så meget lige nu. Sejlen er klasket. Nu er der kommet lidt mere vind. Og det går egentlig okay. Jeg skyder en god fart. Jeg har fået lidt kammerater. Jeg synes, de indhenter mig lidt. Jeg synes, det er ikke så fedt. Men prøv at se, hvor mange der er nede bagved. Og solen er helt vild. Men jeg lige hørte noget nummer 3. Det var lidt vildt. Og så trimmer jeg så den her spiler her i næsten ingen vind. Se her, når den begynder at falde ind heroppe i toppen. Så er den trimmet helt der. Så skal jeg have en lille nyk. Så er den trimmet rigtigt. Så sejler det bare fint. Så skal vi lige op til Helnes, og så forhåbentlig ud og så op mod Lillebælt. Ja, det er fint. Altså, alle de både her. Det er sgu meget fedt selskab at være i. Så kommer der lidt vind igen. Så må lige se en cockpit, hvordan jeg roder. Der er lige lidt afslapning her. Vand. Sprayhuden er lagt ned. Åben, så der kommer luft. Så virker redningsvesten, fordi der er ingen vind. Alt for varmt der er på. Undskyld mig, ja. Nå, næste time. Hej. Hej. Nå, stadigvæk her på vej til Helnes. Nej, det er vi ikke. Vi har faktisk kørt forbi Helnes, og jeg er på vej til noget, der hedder Fyrranden, så vi kan komme ind til Svendborg. Og så eksperimentere lidt med at gøre min spiler til et Q0-sejl. Det går ikke helt så godt, men det går okay. Så kan I se sejlet. Prøv at spænde forlidet, sådan at jeg kan krydse med den. Men det går okay. Meget fedt. Fantastisk solskin, der har været herude i dag. Men jeg håber virkelig meget, at jeg kunne have været oppe i trakten nord for Lillebælt oppe i Stribfyr, inden at det blev mørkt. Men det tror jeg godt, jeg kan skyde en hvid pind efter. Men ellers så går det faktisk fint. Hej. Så kom vinden. Blæser den 6-4, 6-3 her nu, og vi står rimelig skævt, som du kan se. Og jeg kan også følge de andre derude, så se hvad... Can't even do magic.
Hej. Hej. Det bliver sidste film, det bliver mørkt nu. Ja, der er kommet rigtig meget vind, den er 8 sekundmeter. Og der er godt piv på, og vi er på vej ind til, Snævringen hedder det. Og vi skal runde bøje for at kunne komme lidt bedre, og derfor går det lidt højt til vinden nu, så vi kan falde lidt af, når vi kommer ind af. Men så går det faktisk ret godt. Se solnedgangen, den har det fint, og de andre både står fint skråt også. Nu, men ved at blive mørkt, og vi er på vej ind mod den gamle, eller ind i swinget, så vi kan komme under den gamle Lillebæltsbro. Det er lidt spændende alt sammen nu, hvordan det kommer til at løbe af stablen. Skal jeg lige have... Så kan vi se her. Det er meget mørkere her, end det ser ud. Sejlet er rebet. Genoen står fint. Helt er tændt. Hvad skyder vi nu? 6,6 på 3,7, 3,9 Det er den gamle Lillebæltsbro. Der vil vi gravet ud. Så er vi under. Midt om natten. Øj, jeg er smadret træt. Det eneste jeg kan vise jer nu, det er instrumentbordet, der ligesom lyser op. Jeg tror ikke, der er så meget andet rundt i køkken, I ligesom kan se. Så kan I se heroppe, hvor jeg er ved at runde Æbleø. Mega greatness. Og jeg er bare rigtig træt nu. Men fed milepæl lige nu. Så vi ses igen, når det bliver lyst. Så er dag igen. Det er dejlig morgen. Pis toget, mand. Jeg kan ikke se det skid. Ingen både eller noget som helst. Jeg får lov til at true dit horn. Det er det eneste, jeg gør. Helvede, og der var ingen vind i nat. Så der er sgu ikke så meget at se. Hastigheden er heller ikke imponerende. Så skriv hjem om. Sejlede heldige, måske 3 knop. Jeg håber, at dagen byder på høj sol og 5 knops sejlads ned mod Svendborg, så jeg kan få et bad og komme til at putte sove inden klokken er 7 om aftenen. Hej toget igen. Mere toget. Og 2,5 knop. Har fået glæde af en mands selskab, en tysker, tror jeg, som er herude i horisonten, hvis man kan se ham. Ellers er det bare gråt. Øj, så er alt næsten al disen er væk. Eller der er kun lidt dis tilbage, men togen er stort set væk. Og ja, prøver stadigvæk at komme ned på Næsø eller Næs, et eller andet hernede.
mega hårdt lige nu. Jeg blev lidt snottet, og man har lige fået noget tørt tøj på. Meget lækkert. Helt varm og dejlig. Ellers så mine konkurrenter, de er ligesom lidt væk. Men der er 80 nogen bag mig, så man kan godt lige se nogen, der sniger sig frem derovre og hernede. Men jeg har jo været nærmest helt ude i Storebælt for at finde vind. Så nej, det er egentlig gået okay. Jeg synes, det har været rimelig hårdt her fra morges, hvor man lige fik klasket dødsmart strøm imod sig, så man ikke kunne bevæge sig ud af flækken den vej, man gerne ville. Og så der ikke var nogen vind til at gøre det fedt. Det var fandme hårdt. Men ellers så OK frisk mod. Kommer nok ikke i havnen før klokken 8. Så det er i hvert fald om... Hvad er det? Ja, små 12 timer. Nej, 6 timer i hvert fald. Det skal jeg ikke regne med. Hvad er der ikke 6 timer der? Jo, 6,5 timer. Så det bliver lidt spændende. Men nu har jeg jo sejlet ind i Svendborg Havn en gang før, så det kan jeg vel igen. Men det bliver spændende. Hej hej. Hej. Som I kan se, så er jeg ikke færdig med sølvroret. Og det er jeg selvfølgelig virkelig ked af. Det er jeg faktisk godt virkelig gerne ville have gennemført det, men det var åbenbart ikke muligt i den her omgang. Og nu skal jeg vise jer, hvorfor det ikke var muligt. Det er fordi der ikke er noget vind. Og ja, jeg har sejlet 16 sømil på 8 timer for 2 til 1,5 knop. Og til sidst klokken 3 i dag, der lå jeg og krydsede en strækning på 500 meter 5 gange. Og jeg kom 100 meter fremad for hvert kryds. Så gav det altså ikke mening for mig længere. Så desværre. Super fedt arrangement. Kunne ikke det er levet op til alle forventninger. Jeg synes bare, at når noget med sejlsport, så skal der altså være noget vind. Men det kan de jo ikke gøre for. Men sådan er det. Det kan være, der kommer en video næste gang, hvor jeg gennemfører. Men det må vi sige til den side. Hej hej.